Torben Steno Trio Urinsyrerock. Altså, er det ham der engang blev kaldt den brune mand, fordi han blev sådan lidt halvberømt, fordi han har lavet sådan noget fjernsyn om østtysk? Ja, jeg har lavet min egen musiktrio nu. Og det har jeg faktisk drømt om i 50 år, lige siden jeg stod nede i Svendborg. Og sådan tænkte, hold da kæft, det kunne være fedt lige at stå og spille lidt baba og synge lidt. Og så lige ryge en fe, og så wow, men det gjorde blive aldrig til noget, fordi jeg var bange for at blive overskævet for paranoia. Og trioen, det blev heller aldrig til noget. Men det gør det nu. Jeg har lavet en trio, som jeg er rigtig stolt af, og hvor vi tager rundt og spiller en hel masse af mine sange. Vi spiller også nogle numre, som måske nogle af jer kender fra Pligten kalder det dem, der her. Hvorfor jeg ikke dø, eller 3 ældre kvinder på en tom bøssebam. Vi har også nogle numre, som er helt vores egne her, kun skivefulde i liv, og der kan I fanderne med høre med en grove spille guitar. Jeg spiller, ja, ligesom Ivan Horn gjorde i gamle dage, sådan fuld fart derude og tager virkelig chancer. Og andre numre, der er helt derude, der minder det om Jimi Hendrix. Og lista, Adam Wienberg, han spiller tromkraftigt, men ligesom Mitch Mitchell fra Jimi Hendrix Experience. Det kunne jeg godt tænke mig at komme ned og ud og vise jer. Jeg håber, vi ses til en gang Urinsyrerock med Adam Wienberg og Mikkel Grue.